lufthavn ligger. Jeg ved, hvor de fleste lufthavn ligger i Europa. Der ligger også en her. Menorca. Men jeg kunne se, hvor den ligger, for der er sådan en blå plet. Nå, det er så Barcelona. Det er også en kæmpe lufthavn her også. Kæmpe lufthavn. Så ligger Nice. Den ligger deroppe. Kode, det er syre. Ligger der, der ligger også helikopter til Monaco, ligger der ned. Eller helikopter, lå det gjort i hvert fald en gang. Heliport der. Ligger der heliport. Hvis man skal til Monaco, kan man leje en helikopter her, tror jeg. Monaco ligger der, Nice. Det ved jeg ikke, jeg er også jeg er træt nu. Så langt ligger Monaco. Monaco er så lille McDonald's City. Nå, det her Monaco, tror jeg, det er sejlklubben i Monaco. Der ligger en heliport et eller andet sted der. Men det er meget småt det hele. Der ligger sådan en lille heliport inde i Monaco. Flad. Nej, de er ikke afgået. Så jeg ved ikke hvor jeg droppede den åndssvage lufthavn. Så nu skal vi spise. Jeg beklager meget. Det var dog en kedelig video. Så nu stopper videoen.